Den bedste cirkusrevy i årevis er nu på DVD. Søde Karen, vi skal ud og finde en luder. Det kan da selv være, Susanne. Tante skal ligge med kosten åben. 100 minutters ustyrlig morsom underholdning. Mit navn er Willy Søvndal. I was giving up my balls. Cirkusrevyen 2012 på DVD. Grin nok til hele vinteren.